hvordan det er at være der, hvor vi er i dag i Universal Robots. Altså, vi har jo på nogen måde vist, at det kan lade sig gøre. Og man kan sige, at vi har jo været rigtig ihærdige og sikkert også lidt dygtige, men også ret heldige med at få det til at ske. Men det, at vi fik det til at ske, det har gjort, at rigtig mange andre tør sats på det. Der er rigtig mange, der tør at tro på, at de kan faktisk gøre en forskel i verden med deres robotprojekt. Og det gør også, at investorer tør at tro på, at det kan betale sig at investere i de her robotprojekter. Så jeg tror på, at det har gjort en hel masse gode ting for miljøet. Jeg ved, at det starterprogram, som er i gang i dag, det egentlig startede lidt med, at Mikkel og mig, vi gik og snakkede lidt om, hvordan sådan et program skulle bruges sammen. Og det gjorde vi under en RoboBusiness-konference i Boston. Jeg tror, det var for et år siden, kan det ikke passe, hvor vi gik og snakkede om, hvordan et startup-program skulle skrues sammen. Vi var rundt og besøgte en masse startup-virksomheder i Boston. Vi så noget omkring deres innovationsmiljø og sådan noget. Så samtidig snakkede vi om, hvordan et program skulle se ud for at bedre facilitere, at virksomheder som Universal Robots og andre startups, de faktisk bliver fanget af det her system og bliver får den nødvendige hjælp for at kunne vokse store. I mit syn på det, der er en masse unge studerende typisk, der har nogle gode idéer. Dem mangler der egentlig ikke så meget. Så skal de have hjælp til at få den idé til at vokse. De skal tro på det, og de skal have den støtte, der skal til, når det er ved at knække. Og det er meget finansiering, det er også noget netværk, noget lokaler, noget viden og noget hjælp på alle mulige måder. Fordi der er nok en eller anden procentdel chance for, at man dør i hver fase i processen der. Og hvis vi bare kan reducere chancen for, at det går galt i hver fase en lille smule, så får vi en hel masse ud af det. Man kan sige, at der skal jo være noget teknologi, som har noget kant, så skal der være et marked derude. Der skal være nogen, der har et behov for den teknologi, og så skal der være en gruppe mennesker, der kan formå at bygge en forretning op omkring det. Og de tre ting til sammen er ikke sådan lige umiddelbart nemt at finde, men det er jo hårdt arbejde, og det håber jeg kunne være med til at skubbe lidt på, sammen med alle de andre mennesker, der gerne vil noget på den her front i Odense.